Vi har fået en ret unik mulighed. Vi har fået stillet den her Supra til rådighed for at køre den absolut første omgang til 2019 udgaven af Le Mans. Der er kun den her bil i Danmark, den er allerede solgt på forhånd, men vi har altså fået lov til at tage den første tur. Lige om lidt, så går de professionelle i gang. De har brugt de forgangne dage på at køre kvalifikation og noget tidtagning, men nu er det vores tur. Okay, der bliver givet gas. For alvor. Det her, det er lidt af en drengedrøm. Lige nu der er jeg i hælene på en Porsche 911. Op igennem chikanen. Lige om lidt. Op over Dunlop. Han har lovet, at vi tager det lige en lille smule stille og roligt til at starte med. Men så kører vi hurtigere og hurtigere. Og til sidst skal vi gerne nå race speed. Måske ikke helt som LMP1-bilerne, men vi skulle gerne deroppe af. Bare et tryk. Okay, vi er afsted. Vi er på vej ud på den første baglangside. Det her, det er for vanvittigt. Det her, det er Le Mans-banen, den lange. 13,6 km lang, en af verdens længste racerbaner. Den er kun åben 10 dage om året. Og jeg har fået lov til at tage den absolut første omgang til sæsonen 2019. Og det er altså kun få timer inden, at de professionelle de skal ud og for alvor give gas på den bane her. Lige nu er det mig, der rammer den første chikane på baglangsiden. Heldigvis stadig bag en hjælper, der kan vise mig vej, fordi jeg er ikke... Jeg er ikke helt tryg på at være helt ærlig, det hele sidder lidt. Jeg troede faktisk, det var en sightseeing omgang, men det er det på ingen måde. Lige nu kører vi 220, 230. 140 når vi op. Og jeg bremser ned. Indtil videre holder bremsen fint. Og det er altså imponerende, hvordan den her bil den kører. Den korte akselafstand, den kan mærke, at den kommer nemt rundt. Den er ret agil. Og selvom du giver, der giver altså fuld gas ud i frem, så hænger den bare ned. Sandsvinge hernede. Den er meget skarp, den er nærmest 5 grader. I år der er 10 danskere, der skal køre det professionelle Le Mans. Blandt andet Marcus Sørensen, Nicky Tim, The Dane Train, som de kalder sig, de skal køre Aston Martin. Så er der Michel Gatting, der kører en... Høj kæft, han hænger på her, mand. Så er der Michel Gatting, der er en ren pigebil. Så er der Michael Christensen, som faktisk kun mangler 2 point for at være verdensmester i den her serie af løb. Så hvis
han vinder, så vinder han selvfølgelig det hele. Og det går han efter, vi mødte ham på i danskerlejren i går. Hvor han forklarede, at det selvfølgelig betyder rigtig, rigtig meget at vinde den samlede verdensmesterskab, men også at vinde verdens mest eller verdens største racerløb. Altså noget af det mest imponerende, det er, hvordan holdt op, mand. Jeg skal lige finde ned igen. Han har aktiveret katastrofelinget. Det betyder, at vi har en cooldown lap, og vi er på vej ind her igennem Porsche-kurven. Nej, noget af det mest imponerende, det er, hvordan den nye Super den kombinerer både komfort og sport. Altså, vi har lige kørt 1500 km fra København til Le Mans. Og min medpassager, han formåede at falde i søvn med 250 km i timen, og jeg kunne sidde helt afslappet bare med to fingre på rattet. Altså den er plantet, og den ligger meget, meget solidt på vejen, samtidig med at støjniveauet er ret lavt. Og så kommer man ud på Le Mans og kører en omgang, og det gør den virkelig, virkelig godt. Okay, det her det var en omgang på Le Mans 2019. Jeg vil sige, hvad jeg troede, det skulle være en sightseeingstur med lidt forklaring med banen. Her var Mulsanne, her var Porsche-kurvene, her var Ford. Det blev til noget helt andet. Jeg havde planlagt en masse ting, jeg skulle sige. Det fik jeg ikke sagt så meget af, men til gengæld så har jeg fået en af de største oplevelser i mit liv, tror jeg. Det er for vildt at åbne Le Mans 2019 med en omgang, specielt i en bil, der rent faktisk kan køre den bane.